se igen som sammen. Jeg har til gengæld lige et par kommentarer. Om lidt skæber vi dansk tv-historie og slukker for det analoge antennesignal. Der er krimi med Claire Blake lige på den anden side midnat. Det kan dem, der modtager tv via antenne, desværre ikke være med til. Til dem siger vi på digitalt gensyn i morgen. Puk Elgård præsenterer begivenheden om et øjeblik, men først og meget passende til lejligheden et par ord fra dronningen. Nå, så er det faktisk et historisk øjeblik, fordi om 1,5 minut, sådan godt og vel i hvert fald, så ryger det analog signal herude fra DR-byen, og så går vi over til den digitale sendeflade 100%. Og her i telefonen, der har jeg faktisk en tekniker, Jan Petersen. Jan, er du der? Og han siger, ja, I kan ikke høre noget som helst, men vi har sendt ham ned i kælderen, fordi han skal derned. Han står simpelthen og holder fast i lige præcis det kabel, som hiver det analog signal. Og Ole, du arbejder herude. Bare et øjeblik, Jan. Du må ikke hive endnu. Vi skal op til midnat. Hvad er det, der sker, når han hiver det? Nu stopper simpelthen signalet fra DR ud til den analoge sendenet. Men det rigtig spændende, det er faktisk i morgen kl. 6, når det digitale går i gang. Det bliver meget spændende for os. Og der starter vi med DR Ramachan, som er en kanal for børn. Og nu er der sådan næsten 30 sekunder. Og så vil det altså gå sådan for jer, der kun har analog hjemme, så kan I ikke se os mere. Men fortvivl ikke, fordi så i morgen så er der åben på, DR, eller tv-forhandler og rettenforhandler, så kan I nå at købe det, der skal til. Og det kan også godt være, der bare lige skal justeres på kanalerne, I skal søge dem igen. Men Ole, er du klar? Det er ved at være. Det er spændende. Jan, er du dernede? Vink lige med hånden, så vi kan se dig. Vink lige en gang, fordi om et øjeblik, så skriver vi faktisk historie. Nu tæller vi ned. 7. Godnat, og tak for i aften. Vi ses i den digitale sendeflade. 3, 2, 1. Farvel, analog.